Hej alle sammen. Velkommen til spaghetti-gudstjeneste her i Lutherkirken. Og velkommen til Snapper, som jeg glæder mig rigtig meget til også skulle komme med. Og jeg er rigtig glad for at se jer alle sammen. Og vi skal jo lave noget Snapper-TV til nettet og noget Snapper-klub. Er I klar til det? Ja. Yeah. Godt. Er du også klar, Snapper? Fuldstændig. Og vi skal høre historie og synge og alt muligt sjov og spise spaghetti bagefter. Er I klar? Vi skal nemlig høre en historie om en, der hedder Jonas. Måske kender I nogen, der hedder Jonas. Men ham her, Jonas, han var profet i meget, meget gamle dage. Og en profet, det er en, der hører, hvad Gud siger, og siger det videre til mennesker. Men ham her, Jonas, han var en lidt fræk profet. For han fik nemlig noget at vide af Gud, som han skulle sige videre til nogle mennesker. Men så gjorde han det ikke. Nu skal I bare høre. Jonas, han kom gående ud af landevejen. Det var en helt almindelig dag i Jonas' liv. Og så hørte han en stemme. Jonas! Jonas! Hvem er det, der taler? Sagde Jonas. Det er Gud. Er det dig, Gud? Ja. Gud, er det dig? Sagde han så. Og det var det. Jonas, jeg har et job til dig. Hvad er det, Gud? Du skal gå hen til en by, der hedder Nineve. Nå, jeg tror, den hed Nineve. Jeg er ligeglad, bare du går derhen, sagde Gud. Jamen, hvad skal jeg hen i den der by? Du skal gå hen og sige, at nu er jeg træt af, at de er så strenge. De går og driller hinanden og river hinanden og tager hinandens ting, og de er rigtig slemme. Du skal gå hen og sige til dem, at det er slut, ellers vælter jeg hele byen, sagde Gud. Det er da ikke særlig sjovt at gå hen og sige sådan noget til folk, sagde Jonas. Men det skal du. Du er profet. Okay, det skal jeg nok. Og så begyndte han at gå. Og han gik derudad, og så mens han gik, så tænkte han, det er altså ikke særlig sjovt at skulle hen og fortælle mennesker, at det, de gør, det er forkert. Jeg tror lige, jeg holder en pause først. Så satte han sig ned og holdt en lille pause. Så sagde han, jeg tror lige, jeg går ned til vandet og kigger lidt først. Og så gik han ned til vandet, og der lå der et skib. Og ham, der havde skibet, han gik hen og sagde, Dagdu, skal du købe en billet på det her skib? Hvor sejler det hen, sagde Jonas. Meget langt væk. Det kunne jeg godt tænke mig, sagde Jonas. Hvad koster den? Den er billig. Du kan bare få den. Og ja, så gik Jonas ombord på skibet, for så tænkte han, nu sejler jeg rigtig langt væk fra Gud, for jeg gider ikke gå hen til Nineve, og sige, at de er slemme henne i den by. Og så sejlede de derudad. Og så blev det nat. Og så begyndte det at blæse. Store bølger. Så sagde kaptajnen, der er noget galt på det her skib. Sådan et uvejr kommer kun, hvis der er en eller anden, der er uvenner med Gud. Hør efter alle sammen. Kom lige op på dækket. Folk, de var trætte, og de stillede sig op og sagde, hvad er det, kaptajn? Prøv lige at se. Det her skib, det er lige ved at synke. Jeg kan ikke engang stå fast, når jeg skal fortælle jer, hvad der foregår. Er der nogen af jer, der er blevet uvenner med en eller anden Gud, som I tror på? Nej, det er der ikke. Og Jonas, han sagde, nej, jeg er i hvert fald ikke blevet uvenner med Gud. Hvad skulle jeg blive uvenner med Gud over? Nå, men jeg tænkte, det kunne være, hvis der var nogen af jer, der havde fået en besked fra Gud om at skulle gøre et eller andet, og så synes han, at det havde han ikke så meget lyst til. Så nogen af der slet ombord, sagde Jonas. Okay, så må vi spille terninger om det. Tænk, det gjorde man dengang. Hvis man ikke vidste, hvis skyld det var, at det var dårligt vejr, så spillede man terninger om det. Kunne I forestille jer, at man gjorde det henne i 0. klasse? Man sagde, det er ikke dårligt vejr, vi har. Hvis skyld er det, skal vi spille terninger om det? Nej, det ville man da ikke sige. Vil man sige det? Det lyder meget mærkeligt. Men det gjorde de på det skib, hvor Jonas var. Og kaptajnen sagde, hvis det bliver en sekser, så er det din skyld, Jonas.
Hvad tror I, det blev? En sekser. Jonas, det er din skyld. Vi prøver lige at padle ind og se, om vi kan sætte dig i land. Og så padlede de. Men stormen blev stærkere og stærkere, og årene knak. To knækkede over, hvad skal man med det? Og sejlet faldt af. Og så sagde de, Jonas, vi kan ikke komme ind til land med dig. Vi bliver nødt til at smide dig i vandet. Og så tog de ham. Og smed ham ud i vandet med et stort plask. Så skulle man tro, at Jonas ville drukne ude i de store bølger. Men det gjorde han ikke. For der kom et stort havdyr og tog ham ind i sin mund og videre ind i maven. Så sad Jonas derinde. Og ved I, hvad det her havdyr det levede af at spise? Fisk. Og fiskene lå inde i maven på havdyret og rådnede, så der lugtede af stinkefisk. Og det synes Jonas ikke var spor sjov. Så han sang en sang til Gud. Af dybsens nød, o Gud, til dig. Men det varede kun 3 dage. Så sagde Gud til fisken, svøm hen og spyt Jonas ud på stranden igen. Og det gjorde fisken, slog lige med halen, kom hen i nærheden af en strand, og ud røg Jonas med en ordentlig koldbøtte og landede lige på benene på stranden. Hallo? Sikken tur, jeg lige fik i dybet der, og stinkeren og nederen, og det var så forfærdeligt. Det kunne være, at jeg hellere skulle se at gøre det, som jeg har fået besked på. Og så gik han afsted til Nineve og sagde, hallo, jeg skulle hilse fra Gud og sige, nu er det slut med ballade og ondskab. Og ved hvad der så skete? Så hørte de, hvad han sagde, og de begyndte at opføre sig ordentligt. Og der blev så rart at være i Nineve lige fra den dag af. Snip, snap og snude, nu er den historie ude. Er I klar til at synge Sigurd-sangen om Jonas? Bare det første vers. Værsgo, spil. Der var nogle folk i byen i Nineve, som ikke ville lytte til Gud. Jeg får dem til at ryste og væve. Det tænkte Gud og sendte sig ud. Jonas han var nemlig profet, den bedste Gud han nu havde set. Tag til Nineve, hils fra mig, og sig de skal forbedre sig. Tag til Nineve, hils fra mig, og sig de skal forbedre sig. Tak til mor. Og tak til jer. Det var flot summet. Ja, nu er vi simpelthen stået til den del, der hedder spaghetti. Og det er jo spaghetti-gudstjeneste. Og jeg sidder her med 2 rigtig, rigtig skønne piger. Og det er Asta. Og så er det Mona. Og sig mig engang, Mona og Asta, er man virkelig nødt til at gå helt hen i kirken for at få lov til at spise spaghetti? Nej. Nej? Kan man godt få det hjemme også? Ja. Men altså, nu sidder vi her, og det hedder spaghetti-gudstjeneste. Og så er det bare, jeg tænker på, hvad har spaghetti og Gud med hinanden at gøre? Det har ikke rigtig så meget at gøre med hinanden. Hvorfor spiser man så spaghetti bagefter? Fordi det er nemt at lave, og det er hurtigt. Og så skal det ikke stå og prøve at lave det i rigtig, rigtig lang tid. Så forstår jeg bare ikke, hvorfor skal man så spise spaghetti hen i kirken? Fordi så kan man også lave nogle andre ting herover. Kan man lave nogle andre ting? Hvad er det for nogle andre ting, man kan lave? Man kan
høre historier og sådan noget. Nå, ligesom den der med den der store hval. Ja. Der var så sulten. Ja. Sådan noget. Sådan, ja, det var den, vi lige hørte. Hvad kan man mere lave, når man kommer hen i kirken? Man hører historier. Ja. Der er flere farver. Der er mange anderledes ting. Mange anderledes ting? Ja, og mange anderledes lyde. Og mange anderledes lyde? Ja. Hvad er det for nogle lyde, der er i kirken? Ålet og stemmer for folken. Ålet. Ja. Er det det der, det er det der klaver med sådan en hel masse lange rør? Ja. Men hvad så? Hvad laver man så mere, når man, inden man skal derop og spise spaghetti? Mops, Philip. Baba, hvad sådan noget rødt. Man skal synge. Oh. Skal man synge? Ja. Kan du godt lide at synge, Kirsten? Ja. Men det er ikke lille Peter Edderkop og sådan noget, vel? Nej. Hvad er det så? Det handler lidt om Gud og sådan noget. Synes I det? Så I synes, det var så sjovt, så I vil gerne komme igen? Ja. Jeg vil altså også gerne komme igen. Okay. Både til historie og sang. Og spaghetti. Mums.